Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Jeg har lavet mange videoer, hvor jeg bygger vilde og store maskiner, men jeg tror, at det her det er mit hidtil dyreste og vildeste projekt også. Det her det bliver ikke bare alene en gamingcomputer, men det bliver også en kæmpe content creation maskine, fordi vi har en hel masse dele i, som, eller der kommer nogle dele i, som vi ikke lige har fået endnu, men jeg kunne simpelthen ikke vente med at bygge den her computer her. Den her computer her, den består blandt andet af et Lian Li X011, hvad står der? 011 Dynamic Excel Cabinet ROG Edition. I sølv. Mega lækkert. Der er lige blevet der sådan nogle mørktonede ruder her engang, fordi jeg ikke gad det sådan, at det skulle være for fremtonet. Jeg har også købt, jeg har brugt 2.000 kroner på ekstra fans her engang. Ekstra blæser, hvilket man normalt ikke gør, men der følger nemlig ikke blæser med det kabinet her. Men så også fordi, jeg vil gerne have, at den skal være så lydstille som muligt. Og det er også derfor, der ikke er noget RGB i det, fordi det her det er de bedste køler, man kan få, eller bedste blæser, man kan få, i forhold til at få mindst mulig støj. Og faktisk så har jeg købt ekstra, så vi kan skifte dem ud, der er på den køler her, fordi at de larmer lige den takt mere end dem her, og vi går også ordentligt med den PC her. Som I ser herover, så er der et RTX 3080 Ti, og så tænker folk nok, eller jeg har i hvert fald fået spørgsmål om, hvorfor det ikke var 3090, og hvorfor det ikke var et 3080. Det her det udkom den 1. juni, og jeg var så heldig, at jeg nåede at kunne bestille det den 3. juni. Hvilket vil sige, at jeg kom foran i køen jo. Folk, der har bestilt 3080 og 3090, de er stadig langt bag i køen, og nogen venter stadig på order fra oktober eller sådan noget der. Så jeg var heldig at få fat i det der, og det var også derfor, at jeg bygger den computer her nu, fordi jeg har besluttet mig for, at når jeg flytter lejlighed, så skal jeg have en helt ny computer, der er smæk på, og der bare er top og pop med det ene og det andet. Så, og jeg ventede egentlig kun på grafikkortet, og det fik jeg så i går med posten, og så valgte jeg også lige i går at køre til Aarhus ned til ProShop og hente alt det her. Og der er, lige på bordet er der ikke for så mange penge, men der kommer til at være for 55.000 kroners computer ind i den her, når den er færdig. Jeg venter på nogle dele fra Toman af. Jeg skal blandt andet have sådan et lille kort, hvor der er, jeg kan smide ekstra HDMI en gang ind i computeren, så jeg kan have webcam, og jeg kan have GoPro på mit værelse, og kamera ude i køkkenet, så det bliver fuldstændig content creation i den nye lejlighed. Det er mega lækkert. Så men ved du, lad os lige gå igennem alting, inden jeg fabler for meget. Som sagt, RTX 3080 Ti ROG Strix grafikkort her. Totalt smæk på, lækker boost clock. Det er lige 10% bedre end en standard 3080 Ti. Mega lækkert, og det skulle vist faktisk være bedre end 3090'eren, fordi at det er vist optimeret mere til gaming, hvor 3090'eren mere er lavet til, at du kan køre 8K. Men det er der ikke nogen, der gør. Så de 10 personer, der gerne vil køre 8K, de har 3090'eren, og dem, der gerne vil have mest smæk på for gaming, de kører 3080 Ti. Så har vi processoren her. Det er en Ryzen 9 5950X, som er en vanvittig god processor, og det der er, at grund til, at jeg valgte at gå med den her, ikke Intel, det er fordi, at AMD de har åbenbart steppet deres game fuldstændig op. Så de her Zen 3 processorer her, dem er der altså virkelig smæk for pengene på. Jeg tror faktisk, at den 12-kernet skulle vist være den bedste til gaming lige pt. Af alle CPU'er, men jeg skal have den 16-kernet, fordi vi ligesom går all in, og der er nok ikke så meget forskel igen. Jeg tror nok, 12-kernet er nok den, der sådan, giver bedst mening i forhold til, hvor mange FPS du får per krone, du smider. Så har vi et kæmpe bundkort her, og der er faktisk lidt en speciel grund til, at vi valgte det bundkort her. Det kommer vi selvfølgelig lidt mere ind på senere, men hvis man kigger ned her, så er der altså en masse PC-lanes her, og det er jo til, at man kan sætte grafikkort i, men så har vi nemlig også et PC-lane der, der og der, og dem skal vi faktisk alle tre bruge, så vi kommer til at måske være lidt på pladsmangel. Det er lidt det, der jeg er nervøs for, det er også derfor, jeg har taget så stort et kabinet. Det er fordi, at jeg har besluttet mig for, at der skal være plads til det hele. Det håber jeg bestemt også, der er. Så, et 4.000 kroners ROG Cross her, nogle romertal Dark Hero til X570 bundkort. Så har vi 64 GB, det er 4600 MHz CL16 timing RGB RAM. Det er faktisk det eneste RGB, der er i den her. Måske er der også i den her, fordi der er skærm på, men det er sådan set det eneste. Så, og grund til, at jeg har taget 32, det er mere end rigeligt. 16 GB, det er også fint til gaming. Men grund til, at jeg har taget op på 64 og ikke 32, det er fordi, jeg nogle gange oplevede, når jeg redigerede især i 4K, at mit redigeringsprogram det har været rimelig demanding efter RAM, og det er fordi, det er så dårligt optimeret. Så nu er der bare ekstra headroom, og nu burde der ikke være nogen problemer. Den skal simpelthen på ingen måde kunne bottleneck den PC her. Så er der sammen også lagerplads for alle pengene. Alene her, der står jeg for næsten 8.000 kroners hukommelse. Det er næsten, hvad nogen af jer derude har i PlayStation og PC alene. Så vi har en 4TB Evo SSD, en SATA. Bare en helt normal en, fordi der skal kunne lægge videoer på, der skal kunne lægge data, det ene eller det andet. Så har vi to NVMe'er, og det er fordi, der er plads til to NVMe'er i bundkortet. Og jeg har besluttet mig for, at jeg skal have en til Windows, og jeg skal have en til spil, for de skal gerne ligge separat. Og det skal gerne være de hurtigste af de hurtigste, så den har 7.000 megabyte, altså 7 GB i sekundet write speed. De er rigtig hurtige, dem her. Og grund til, at jeg valgte to, og grund til, at de er to store, det er fordi, at jeg gider ikke have 1TB til Windows, og så senere hen måske opgradere til en 2TB. Fordi du kan nemlig ikke smide flere i end to, så jeg kører de to største fra starten af. Så 8TB SSD-plads, mega lækkert. Power supply, det er en 1000 watt Corsair RM 1000X.
Og der er egentlig ikke så meget overvejelse i den, udover at den er 1000 watt. Og der er nok mange, der tænker, at 1000 watt ikke er nok til sådan et bælte her. Det er mere end rigeligt. Lad os sige, at min CPU kommer op og top, hvad den bruger strøm. Det samme med grafikkort. Så snakker vi måske 800 watt max, og jeg kommer aldrig derop, fordi at jo, hvis jeg sidder og renderer, samtidig med den her og grafikkortet bare køber fuld smadret, men det kommer jeg ikke til. Så er der alligevel stadig en god mængde headroom. Så den her power supply, jeg burde gerne kunne gøre tingene. Og så er det også fordi, at det var stort set det eneste, jeg kunne fat i på cirka 1000 watt. Man kunne ikke rigtig få mere, fordi folk de køber dem til mining. Så ja. Det er power supply. Der er ikke så meget overvejelse der. Og så har vi vandkøleren her. Det er en Kraken NZXT Z73. Og grund til, at det ikke er en X73, det er fordi, så har den det her LED-skærm foran, hvilket jeg tænkte sådan var meget lige. Jeg går ordentligt på den PC her. Der er ikke noget, der skal spares på. Og der er ikke noget af det her, der er sponsoreret faktisk. Jeg tror, jeg har en enkelt SSD faktisk derhjemme, som jeg egentlig godt kunne smide i. Men den kom på 1 TB. Jeg skal selvfølgelig have 2. Så der har jeg også lige valgt at punge ud selv. Alt det her, det er punget ud for selv. Og lige her på bordet er der for omkring 50.000 kroner. Men der kommer til at være, som sagt, sådan et Blackmagic med HDMI, det koster ca. 3800, og så har jeg så et autokort, der koster ca. 2500. I slutningen af videoen, der går jeg lige igennem, hvor meget jeg har betalt for det hele, og så I lige får en samlet prisliste. Så sørg for at se videoen til slut, hvis du er interesseret i at se, hvor dyrt det beast det faktisk er. Og vi har selvfølgelig nogle ekstra kabler hernede. Vi har nogle ekstra kabler og sådan noget. Det er for at gøre cable management lidt pænere, så har vi købt sådan nogle extensions kabel her. De er så godt nok for ProShop og Dutch, så jeg ved ikke, om de er specielt god kvalitet, men strømkabler, det er strømkabler. Det kan sgu ikke... Jeg håber ikke, det kan gå så galt igen. Ellers skylder de med nye grafikkort. Men det er bare nogle extensions, så de ligesom bliver længere, fordi de kabler, der følger med, sådan nogle power supplies her, min erfaring, det er, at det er sådan nogle runde, tykke kabler, der bare ser mega grimme ud. De der kan man få noget mega lækker cable management med. Det glæder mig til at se, hvordan vi får lavet det. Så ja, jeg tænker bare, at vi hopper over til, hvor vi får bygget computeren. Vi får lige gjort klar på bordet, får hentet det værktøj, vi skal bruge. Så går vi egentlig i gang. Jeg er hjemme med min kammerat Theis, så han vil hjælpe mig med det billede her. Alright, vi har fået pakket ting ud, vi har fået åbnet kabinettet en gang. Det første, man skal gå i gang med, når man bygger PC, hvis I ikke vidste det, det er at så forberede bundkortet. Fordi der er en hel masse ting, der skal sidde i bundkortet fra starten af. Eller der bare sådan skal sidde i bundkortet generelt, så den kan man lige så godt tage lige til at starte med, før man ligesom smider det hele ned i computeren. Det man faktisk monterer først, det er CPU. Det kan være NVMe, hvis man har dem. Og så er det selvfølgelig RAM-kort. Fordi det er jo alt det, der skal sidde, sådan kan man lidt sige, fast i bundkortet, sådan permanent. Det kan man lige så godt sætte i, inden man placerer alting ned i computeren. Det samme med køleren her, den monterer man faktisk også normalt på CPU'en, og så monterer man bundkortet, og så monterer man selve radiatoren op på siden eller whatever. Og så i forhold til, hvor vi sætter radiatoren hen, så man kan sige, at man kan sætte den i bunden, man kan sætte den i siden, og så kan man også sætte den i toppen. Men fordi varmen det går opad, og vi vil gerne have varme ud af computeren, vi gider ikke have varme ind i radiatoren. Jamen, hvis vi sætter den ned i bunden, det er ikke helt optimalt, også i forhold til sådan noget med vandkøling og sådan noget, og hvor vandet det løber hen. Så er det ikke så godt at sætte den i bunden. Og i toppen er det jo heller ikke så godt, fordi der er jo alt det varme luft, det kommer ligesom opad, så der kommer til at blive skudt varm luft ind i radiatoren. Det vi ender med at gøre, det er nok at skyde den varme luft ud her, trække kold luft ind her. Og radiatoren den bliver så mountet ind her på siden, fordi så kan den så trække kold luft ud bagfra. Jeg mener også på siden af kabinettet her. Men man kan se, der er nogle, der er noget, hvor der kan blive trukket luft ind her. Så jeg tror faktisk, det er et mega optimalt kabinet til også at smide op på siden. Og så tror jeg også bare, det kommer til at se mega pænt ud. Så ja, men vi skal egentlig bare klikke alt ned i bundkortet en gang. Der har jeg lige en ekstra hånd Theis her til at hjælpe med det. Det er jo så dual channel det her. Og det skal man også huske på. Man skal aldrig købe quad channel, i hvert fald ikke når det gælder sådan noget her. Det skal man med Threadripper. Det var noget jeg kom til at lave en fejl en gang, dengang jeg havde mit Threadripper build. Der havde jeg kun 2 RAM-klodser, men det var en quad channel CPU. Det vil sige at jeg stort set kun kunne få adgang til halvdelen af CPU'en. Så det vil sige at jeg havde en 16 kerne CPU, som jeg betalte 9000 for, men jeg kunne kun bruge 8 kerner. Så det er så optimalt. Så jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her, fordi det er faktisk første gang jeg har fået fuld potentiale ud af alle 16 kerner. Forhåbentlig hvis jeg gør det rigtigt. Men nu skal jeg se her en gang, fordi det her det er dual channel, så de skal passe sammen, så der er jo I skal jo sidde sådan lidt med 2 imellem hver, jo. Yes, sådan. Ja, præcis. Så fik jeg den i der. Sagde vi der bare for meget RAM er der for alene, tror jeg det ikke. Hvor meget koster RAM efterhånden? De var dyre på et tidspunkt, jeg tror ikke, de er så dyre nu. Jeg tror også, at vi er oppe på 4-5.000 bare i RAM alene. Jeg tror, der er gigabyte, det er altså ikke. Det er sgu ikke helt billigt. Det er bare ikke en dejlig lyd, den laver, når man presser dem her ned i. Men er virkelig får virkelig røven på komedie, så klikker det. Det er det. De står så meget fint der, så der er også RGB i hele lortet. Så har vi skal opmærksom på trekanten her. Ja. Det skal også være her, hvor trekanten er på CPU'en. Og så går det galt. Ja, det er hvor pinsen sidder på CPU'en, så du ødelægger ikke motherboardet. Ja, ja, den smutter den rigtig. Så. Er den så ikke monteret? Jo. Så ja, det er i hvert fald en nem måde at gøre det på, fordi hvis du skal sidde og mount alt det her ned i et bundkort, der sidder nede i computeren allerede. Ja, yeah. Jamen, der er og der er mere her. Så er det bare med at returnere den nu for at få et nyt. Så ja, og så er der også, der følger selvfølgelig en skrue med motherboardet. Alright, så skal det så ind i den her lille slide her, den skal selvfølgelig vende rigtigt. Det er selvfølgelig med logo og det hele foran. Så mener jeg, man skal sådan skubbe den, skal man ikke? Jo, sådan der. Og så peger jeg den lidt opad. Så har vi den anden. Og bare med at finde ud af, hvad vi gerne vil have Windows på. Og yes. Sådan der.
så er de monteret. Så vi har MMI'erne monteret, de skal sidde på motherboardet, vi har CPU'en, og vi har rammene. Så er der egentlig ikke mere, vi skal montere på motherboardet, fordi, men så er det jo så, at vi har køleren her, som vi gerne vil montere på CPU'en, fordi den skal jo sådan, den skal skrues fast i det man bruger til at skrue CPU'en. CPU-køleren fast med. Hvad er forskellen på Intel og AMD-processorer? Don't get me started. Åh, hvis du skulle sige forskellen på AMD og Intel, jeg vil nok mene, det er fordi AMD grund til at de har lavet så billige og gode CPU'er. Det er jo fordi at de har basically det der, hvis man åbner den der op og ser hvad der foregår nedenunder, det er jo basically bare to CPU'er der er smeltet sammen. For det kigger du under en normal Intel CPU, så sidder der sådan en die, kalder man den. Men herunder der sidder der to, og så har de bare fået dem til at arbejde sammen. Det vil sige at de skulle bare lave to små CPU'er og sætte dem sammen. Og det gør at de er meget nemmere at producere, fordi at det er meget nemmere at lave dem, fordi nogle gange når du laver en CPU, så du sigter efter en 16 kerne, men det kan være der er fire kerner der ikke virker, så bliver det en 12 kerne. Det kan være at halvdelen af kernerne ikke virker, så bliver det en 8 kerner. Fordi hvis du tager en AMD processor, så vil der stadig være to dies inde i, men hvis du kun kører 8 kerner, så virker halvdelen ikke. Og det er fordi man så har disabled dem. Men det er så fordi at det er lykkedes dem at lave en det er måde at lave CPU'er på, hvor det bare har langt højere win rate, kan man godt sige, i forhold til at lave dem rigtigt. Hvilket også gør at de er meget billigere at lave. Så og det har Intel ikke gjort nu, og det er derfor Intel de bliver varmere, fordi at de prøver at lave den samme mængde CPU, men på mindre plads. Og desto mere strøm der kommer ind i mindre plads, desto mere varme kommer der. Så det er sådan lidt den nemme måde at sige det på, hvis folk overhovedet forstår det. Ja. Egentlig er vi lidt ligeglade med radiatoren lige sådan for nu, fordi vi skal jo egentlig bare have sørget for at mount den her rigtigt på. Man har jo den der skal sidde på CPU'en her, den ser vi den der connector, køling og så videre. Men der er noget kølerpasta på, og det er lidt grims. Så skal vi ikke lige få tændt noget sprit og så lige få cleanet den her og cleanet CPU'en en gang, så vi kan få den ordentligt på. Fordi det er altså bedre at så få sådan et ordentligt lag kølerpasta på den der, de koster 100-200 kroner, og det bliver bare så meget bedre resultat. Også fordi at hvis du bare kommer til at røre ved det, eller kommer til at fuck det op, så kommer der til at være snavs indenunder, og det går ikke. Så hellere være på den sikre side, køb sådan den her med uanset hvad, og så bare sørge for at få et frisk lag kølerpasta på, der bare spiller, i stedet for det her tynde blare. Vi er lige i gang med lige at snakke lidt, vi har lige stoppet optagelsen nemlig, men vi fandt lidt ud af, fordi jeg skulle til at montere den her igen, fordi det skulle selvfølgelig lige se pænt ud, mens vi lige fik gjort alt det her. Men vi har jo lidt lavet en fejl her, fordi at for det første, når man sætter den her ind i, det er jo det bare en, kan man sige, en normal længde NVMe. Men vi opdagede lige, når vi skal skrue den her på, det kan vi ikke få lov til, fordi der sad jo en skrue her. Så det man egentlig gør, det er, at man bare undlader den helt lille skrue her, og så skruer man bare den her direkte ned i egentlig. Og så er det meget vigtigt, at fordi at det her det er egentlig en det er egentlig sådan en køling bracket, så den her den ikke bliver for varm, eller det er i hvert fald så den her den tager noget varme og så lader ud. Så er det altså lige vigtigt, at man lige tager det her plast her, så lige fjerner fra det her, fordi ellers så kan din NVMe altså ikke trække vejret. Okay, så vi har fået sat de her standups på her, fordi det man så gør, det er, at den her plate her, den sad på til at starte med, det er fordi, den er lavet til Intel, tror jeg. Og så tager man den her AM4 plate på, og så bare klikker i. Og det vi så lidt havde tænkt os at gøre, det er faktisk at montere radiatoren først, var det ikke sådan, vi gør? Jo. Fordi at så vejer kabinettet lidt mindre, og så skulle det vist være lidt nemmere at gøre med. Så det er det, vi prøver i den her omgang her. Men normalt set, så vil jeg nok have monteret den her på der, og så monteret bundkort, og så bagefter monteret køleren. Men fordi vi har lidt et sjovt setup her med, hvor den skal sidde hen og sådan noget, så prøver vi at se frem. Men så det vi gør her, det er, gør vi sådan, at der kan komme luft igennem her, fordi så kan den nemlig trække luft ud fra bagsiden af. Og så længe den ikke står direkte op ad en væg, jamen, så burde den gerne have rimelig godt airflow. Det er faktisk rigtig fedt kabinet der. Fuck, det vil jeg. Ja, det er fedt. Jeg er faktisk glad for. Og faktisk også det, som man lige skal bide mærke i, grund til at jeg købte det bundkort her, der er så mange andre, der klarer mosten fint. Det er så fordi, at som I kan se her, der er rimelig mange USB-port i. Og nu har jeg en camlink, jeg har to stream decks, jeg har mus, keyboard, GoXLR, har det ene eller andet webcam også. Og det er altså rimelig mange USB-ting, der foregår på én gang. Og når man bare, I kender godt de USB-hops, hvor der er en USB, og så er der fire ekstra. Man kan godt sætte sådan en på i enden for at få nogle flere USB-hops. Problemet er bare, at du får ikke mere power. Det er jo stadig kun et USB-stik, alting går igennem. Så hvis du overbelaster et USB-stik, så er det ikke så godt. Så derfor har jeg valgt et rimelig stort bundkort med rimelig mange USB-indgange, for ligesom at sørge for, at der var rimelig med headroom. Og så har vi også købt sådan et kort her, så der er 6 USB-indgange ekstra, til hvis der nu skulle være noget mere. Og det er jo alt fra altså SD-kort, ekstern harddisk, alt det der, så der er bare plads til det hele jo. Og jeg har nemlig oplevet, at min GoXLR, den stotter lidt, fordi den får simpelthen ikke nok bandwidth igennem USB'en. Og det er simpelthen fordi, for det første, bundkortet kan måske være lidt svagt, fordi at normalt har der bare mus, keyboard og headset. Men jeg har så meget ekstra, fordi det er en studiecomputer jo. Så jeg skulle bare sørge for, at der er rigeligt med headroom. Så derfor har jeg købt sådan et ekstra her. Og så også fordi, at et af de kort, jeg får, jeg mener, det er mit HDMI-kort der, det har en USB-indgang
på indersiden, så du skal tilslutte via USB. Så det er faktisk den 7. USB-port. Så kan man faktisk bare connecte det inde i selve kabinettet. Så det er det, der kommer til at ske. Fordi at vi har købt så mange ekstra blæser, så er der ikke nødvendigvis plads til det på bundkortet. Så vi har købt sådan en Commander Pro her fra Corsair. Det var en, jeg fik anbefalet, da jeg sad og streamede, fordi at det var et scenarie, vi lidt kom ud for og tænkte, at det kunne godt lade sig gøre, at det blev et problem. Så den er egentlig lavet til, at det er sådan RGB og sådan noget der. Men det er egentlig bare, at man kan smide 6 ekstra fans til, og så er det egentlig bare et input, man smider ind i bundkortet. Vi opdagede lige, at der faktisk, det skulle man nok have tjekket på forhånd, men der er faktisk fan-controller på bundkortet nok. Jeg har sagt mig selv, når det er sådan et entusiast bundkort her. Er der sgu nok. Så den er faktisk lidt halvobrolig, fordi man kunne egentlig godt slå den til, nu har vi den jo også jo. Men du skal styre den her via software, og i og med, at bundkortet kan jo mærke, om den har høj temperatur, om hvor varm CPU'en er, men den kan også mærke, hvor varm grafikkortet er. Og det læser den så igennem bundkortet, så at den også kan sende signal til resten af computeren, at nu computeren er så for varm, nu skal den lige skyde lidt mere ind i. Så lidt bedre at køre det via her, fordi at softwaren kan godt være sådan lidt, den kan godt halte lidt, også afhængig af, hvor man er henne, og man har loven til software og sådan noget der. Så stoler lidt mere på den her direkte bundkortet. Så det er det, vi prøver at gå med. Og jeg er rimelig vild med, at det er sort. Ja, det er fedt. Fuck RGB, det her det er clean, det er stealth. Det er et fucking stealth build, det her. Og så også med, at det lige bliver den der tone rode der, som om det er sådan en single Golf 5. Det er altså, så spiller det fandme. Det holder 100. Så er der monteret fans. Hele vejen rundt. Nu kan det køle. Har vi ikke fået sat min, har vi det? Nej, vi har ikke fået sat den på bundkortet nu, mens fasen sidder fast. Vi har trukket kabel over, så det næste er, vi skal over på den anden side. Montere strømforsyningen. Montere strøm til bundkort. Træk strøm til SSD'en og til grafikkortet. Og ja. Så skal vi tage kablet med det. Og vi har imens lige fået fjernet de her to kasser her, fordi det er normalt lavet til, at man lige kan skyde 4 harddisk i cirka. Men vi kører ikke noget HDD, vi kører fuld SSD. Der skal være så få bevægelige dele som muligt. Ja, og så har vi også bedre plads til at lave lækker kabelstyring herinde, så det kabinet der. Det er faktisk kæft, det spiller. Ja, det holder. Fordi der er bare ikke, fordi jeg har de der andre kabinetter, der skulle du virkelig sådan presse pladen ind. Ja, kablerne sidder tight, og man skal virkelig bare næsten stå med en hammer for at banke siden på. Godt bygget, Jan, lige. Skud. Plus, plus. Alright, vi er begyndt altså småt at begynde på cable management, og som I kan se deroppe, det er powerkablerne til CPU'en. Hvad hedder det? I teorien. Lige nu så leger vi slet ikke med power supply. Vi leger kun med de der extension kabler, vi har købt, fordi dem skal vi bare have til at ligge her om bagved jo. De skal bare ligge her om bagved, og så kan vi bare smide alt det sammen. Så dem skal bare lige sørge for, at de sidder pænt herinde, for så kan de sidde og se grimme ud om bagpå. Fordi det bliver skudt væk alligevel. Og så, de er faktisk sygt smart, de der extension kabler der, for jeg tror godt nok, de var lidt blare, men I kan se. Det ser altså ret pænt ud, det der, synes jeg. Så det er sgu nice, og om det er kablemod eller dutsu, det er sgu strømkabler, der kan man sgu ikke gå så meget galt i byen med. Det er sgu ikke dem, der skal kontrollere noget, det er jo power supply, der skal sidde og bestemme, hvor meget strøm, der skal igennem alligevel. Præcis. Den begynder altså lige lidt. Ja, det er 100. Så lad mig se, at vi får strøm til den for første gang. Så den er 27 grader liquid cooling. Fuck, det er så meget cool med den skærm der. Okay, prøv at høre, hvor lydstillet er lige nu. Vandpumpen, den larmer nærmest mere. Jeg kan ikke høre noget. Over lidt nu. Jeg ser jo ingenting, at der kommer godt nok. Den larmer. Har du ikke sådan en decibelmåler? Jo, det har jeg. Har du det? Ja, selvfølgelig. Og det er lige præcis derfor, jeg smidte dem, behøver man ikke at smide sådan. Jeg har også købt Top af Poppen af deres Be Quiet fans. De koster sådan noget, jeg tror faktisk, du kunne få noget til 60 kroner stykket eller sådan noget der. 60-80 kroner stykket, det er bare fordi, de er lidt bedre i forhold til noget magnesium, der sidder inde i dem, og selve motoren, der sidder i dem her. Så de skulle være lidt bedre i dem, de her modeller her. Det er sådan Silent Wings 3 hedder de. Så, men den siger bare ingenting. Grafikkortet, det sidder selvfølgelig også bare idler. Det kører ikke på noget lige nu. Men igen, det der kommer til at larme mest, det er nok grafikkortet, når den sidder og render eller en eller andet. Men det kommer man jo til at være lidt ligeglad med. Fordi det er, når man sidder og spiller, så kan man ikke høre så meget. Men når du bare sidder, og computeren bare kører, så er det meget rart, at den bare ikke siger noget. Alright, så computeren er simpelthen ved at være færdig. Så vi tænkte, at vi vil egentlig gerne sætte den op og sørge for, at den er nice og det ene og det andet. Så
Vi skal lige se, hvad der foregår inde i. Og jeg har også købt en ny skærm med den her computer her, og det er en 360 Hz AUG Swift, whatever det er andet. Og jeg tænker nok sådan, du kommer ikke til at ramme 360 fps i Warzone. Og du kommer måske til at ramme 360 fps i CS, men det kommer ikke til at gøre den store forskel. Lige nu har jeg en 240 skærm, men det der er med den skærm her, det er, at min nuværende skærm, det er en TN-skærm. Den her, det er en IPS. Hvad betyder det? Det er i forhold til, hvor gode farverne er. En TN-skærm, den ligger hernede. Så er der en VA-skærm, den ligger her. Så er der IPS, den ligger bare heroppe. Og så er der OLED hele deroppe. Så, men det er det bedste, man kan få, og der er nok mange, der sidder og tænker, at IPS har delay, og IPS er dårligt og sådan noget der, men den har præcis farver, og det er slet ikke tilfældet, fordi uanset hvad, du har altid, nu står der 1 millisekunds delay, men i og med, at det er 360 Hz, så betyder det, at det er 360 opdateringer i sekundet, og hvor mange millisekunder er der på 1 sekund? Der er 1000, så det er cirka, der vil altid være en delay på omkring 2-3 millisekunder. Så, det er sgu fint nok. Så om jeg vil anbefale, jeg tror, den var faktisk heller ikke så dyr igen. Jeg tror, jeg gav 4.000 for den inde på ProShop. Det har de har tilbud lige i det, jeg bestilte den. Ellers koster den normalt sådan 4-5.000, eller 5-6.000 næsten. Det er også en slags penge. Hvordan ser du noget om bagpå? Okay, hvad med SSD? Den sidder også der. Gør den det? Gør den det. Så den sidder lige der gemmer sig. Yes. Det ser så, der er altså ikke så meget at komme efter her bagved. De kan bare ringe. De kan bare ringe. Han kan fandme bare lave den. Så sådan en idle PSU der også. Jeg siger bare ingenting. Skal vi close sammen en gang? Ved hvad? Vi får sat den op, får downloadet noget software, lige det mest basale og sådan der, fordi det er sgu egentlig bare lige for at installere Windows også, det skal man sgu også lige huske. Så vi får lige installeret Windows på, få smidt software over på det ene eller andet, fordi det tager lige en time eller sådan der, så det er sat op, men det får vi lige gjort. Alright, vi har fået sat computeren op, og lige nu rykker vi ind i en smoke 200 fps, men vi er helt op på 500 et eller andet sygt i CS lige nu. Vi er også lige inde i turen Warzone engang, der lå jeg også på sådan noget stabilt 180-130, lidt afhængig af situationen. Den er beast mode, og den kører, I kan se temperaturen der. Det spiller fandme. Det spiller. Ej, 1300 nu. Nok ikke så snedt. Okay. Private info. Der er en average frame rate på 685. Det er sat med ganske umærke. Til sammenligning kører min i5-9600K. Den kører 510. Det er fandme i orden. Det er sat med i orden. Det er jeg fandme glad for. Alright, det er blevet aften nu. Vi har pillet ved computeren, vi har fået sat ting op, vi har downloadet software, vi har gjort det ene eller andet, vi har sat driver. Og lige nu så kører computeren, den sidder med en idle på cirka 50 grader eller sådan noget på CPU'en, hvilket er lidt højt i forhold til hvad jeg gerne vil have. Men man skal tænke på, det er en 16 kernel CPU, så der er godt smæk på. Og når vi sidder og stresstester den, den kommer ikke højere end 70 grader, måske sådan ligesom 72 eller sådan noget der, på en 16 kernel CPU. Altså rimelig freaking godt klaret. CPU'en den ligger også lidt højt, men den kommer heller ikke op over de 65 grader føler, når jeg gamer på stresstesten, der 70 grader måske også. Så det er altså rimelig god temps, og den larmer overhovedet ikke. Altså jo, selvfølgelig, når den kører på fuld knald på det hele, så kan man godt høre, den er i gang med arbejde. Men lige nu, altså det er akvariet derovre, der larmer. Ja, basically. Så det siger lidt af fisken, eller når de larmer mere i computeren, så ja. Og så har vi også lige gjort en lille ting her. Vi kan se, foran har vi lige sat et nyt logo. Men så har vi også vendt blæserne om, fordi vi faktisk vendte forkert. Fordi de skulle gerne trække luft op i computeren, og ikke skyde luft ud, hvilket de gjorde før. Så nu skyder de kold luft op i grafikkortet, og så kan den skyde varm luft ud. Og så skyder kølerne her, de skyder kold luft ind, eller trækker kold luft ind gennem radiatoren, og den her blæser herover, den skyder varm luft ud, og det her heroppe, de skyder varm luft ud. Så mega totalt godt airflow, jeg tror det bliver mega godt der, det glæder mig til. Men jeg tror lidt, at vi lige skal køre en regneomgang her, fordi at jeg har ikke lige helt styr på, hvor meget den har kostet endnu. Men tænk, skal vi ikke lige slå videoen af med lige at finde ud af, hvor meget den freaking har kostet? Lad os prøve det. For jeg har så været ude og punge ud for alt det her selv. Jeg har den første del her, det er grafikkortet, det kostede 14.552. Så har jeg set. Jo, alt det der her lige. Så kommer der to andre dele, der er Elgato-kortet, og så er det det der Blackmagic Capture Card der. Men 37.123 kroner oven i det. Det er så alt det, der er derinde, må det være. Og så, hvad har vi så tilføjet mere? Hvad koster sådan et Elgato 4K? Det var ikke engang så galt mere. Det koster 1600 kroner inde på det, kan jeg se. Så 1600 kroner oveni. Og jeg kommer selvfølgelig til at køre en setup-video, hvor vi har konfigureret det hele og vise, hvordan de forskellige parts og noget der, de kører. Og så den her Blackmagic der, den koster 3799. Og det burde være alle de dele, der er til computeren, så er der selvfølgelig skærm og sådan noget der. Ej, jeg tror, at skærmen skal vi lige have minuser fra. Så er vi på 53.045,5. 53.000? Bum. Det er satme noget af en maskine. Så der har I den. 53.045,5 kr.
har den her kostet mig. Og så er der også lige en ny skærm for 4.000 oveni. Så cirka, og der kommer også, jeg får også nyt keyboard og ny musemod og sådan noget der. Der er måske også nogle flere ting en gang, når jeg flytter og sådan noget der. Når der kommer setup op for lejligheden af, fordi det er jo til den nye lejlighed her. Så en computer 52.000. Jeg ved ikke, om der er nogen i Danmark, der har en vildere PC. Jeg ved, Gex han har en med Threadripper og sådan noget der. Men det har overvejet jeg også lidt selv, fordi jeg tænkte sådan, okay, der kan godt være, det kan godt være, at vi lige løber tør for PCI Express lanes der. Men det tror jeg, det kommer til at fungere det her, når vi lige får presset dem alle sammen ind og sådan noget der. Så ja, jeg tror, det kommer til at spille. Og grafikkortmæssigt, den kommer til at spille. Kølingmæssigt er den da også 100. Der er smæk på den PC. Fuck, jeg glæder mig til at komme i gang med den og få den brugt og game på den. Jeg håber bare, det kommer til at spille, for lige nu har jeg sådan nogle små stutters på min nuværende. Og det er nok nogen, man godt kan redde ud, men det er bare nemmere at bare bygge noget nyt. Nyt, 50.000 kroner, det er fint. Og jeg har en computer nu, som er dyrere end min bil. Jeg ved ikke lige, hvad det er for et flex at lave. Men i hvert fald, jeg håber, I nåede den video her. Jeg håber, I kunne bruge den til noget. Og så, så ja, er det min computer her. Kunne I godt tænke jer sådan en her selv? Skriv ned i kommentarfeltet. Så forhåbentlig, så bliver de næste videoer, I kommer til at se med den her computer her, det bliver forhåbentlig op for lejligheden af. Den er meget snart ved at være færdig, og så snart jeg flytter den i den, så kommer jeg til at starte et helt nyt kapitel. I kan også se her, der er kommet nyt logo, og det er fordi, jeg er i gang med at redesign alt, hvad der hedder Jax og det ene og det andet. Sådan der. Så det bliver mega fedt. Det kommer ikke til at være det logo her mere. Det kommer til at blive det der. Jeg glæder mig til at se, hvordan det ser imod det. Glæder til det. Det kommer jeg til at være inde på Twitch, så nok annoncerer det i god tid, men det bliver rimelig vildt. Vi har snakket lidt omkring, vi skal sætte noget DMX-lys op og sådan noget der, og alt muligt andet sjovt. Og røgmaskine også. Vi skal have en røgmaskine. Fandme godt, mand. Guys, tak fordi I så med videoen, og så ses vi bare i det næste. Peace.